Velkommen til den digitale platform Oldtidsfund i Norden. Klik dig ind og gå på opdagelse. Solvognen er et af Danmarks allerfineste oldtidsfund. Den blev fundet i 1902 af bonden Frederik Willumsen, da han pløjede sin mark i Trondholm Mose i Nordvestjylland. Frederik tog fundet med hjem og lod sin lille søn lege med hesten, fordi han troede, at den bare var et stykke rustet plastik. Men det viste sig, at solvognen blev skabt i den ældre bronzealder for mere end 3.000 år siden. På den tid troede man, at jorden var flad, og at solen blev trukket hen over himlen af sine hjælpere, hvoraf en af dem var hesten. Bronzealderens folk tilbad solen som en guddommelig kraft. Solen gav liv og lys om dagen. Den fik planterne til at gro og kornet til at modnes på marken. Bronzestøberen er i gang med at lave hesten til solvognen. Bronzen skal være meget varm, før den bliver flydende, så støberen har sin lærling til at hjælpe med blæsebælgen. Den flydende bronze hældes forsigtigt ned i støbeformen. Formen kan kun bruges én gang, så vi må håbe, at hesten bliver perfekt. Den varme bronze er nu kølet til en fast form, så nu kan bronzestøberen banke figuren fri af lerformen. Det bliver spændende at se, om hesten er lykkedes. Og heldigvis er den blevet helt perfekt. Nu mangler han bare at samle solvognen, så er offergaven til guderne færdig. I aften er det solværv. Hele landsbyen er samlet ved mosen. Det er i aften, at solvognen skal ofres til guderne. Høvdingen anråber guderne og lægger højtideligt solvognen ned i det mørke vand. Nu håber landsbyboerne, at guderne vil være tilfredse med offret, og at de vil være milde og gode, så kornet vil vokse, dyrene trives og alt vil lykkes. Solvognen er et meget fint offer, så det skal nok gå.